Halløj. Historien til den her lille her video her, det er, eller den bliver faktisk ikke lille, den bliver faktisk ret stor. Det er, at vi simpelthen havde ufattelig store tekniske problemer til et online foredrag her i går. Så nu har jeg simpelthen optaget det her foredrag på en video. Og så kan du heldigvis spole frem og tilbage i det, i forhold til, hvis der er noget, du har svært ved at forstå, for der er noget, der godt kan være en lille smule kryptisk. Det, jeg havde forberedt til foredraget her i går, det har jeg simpelthen skrevet ned. En masse ny forskning, som vi skal ind på. Så jeg kommer til at kigge lidt i mine noter undervejs, så du lige er forberedt på det. Det vi skal tale om i dag, det er, hvordan vi kommer til at se yngre ud og sundere ud. Nu arbejder jeg jo med sundhed på alle mulige planer. Altså mental sundhed, livsdesign, terapi, coaching. Og så arbejder jeg med en biokemisk sundhed også. Og det der er, hvad kan man sige, bivirkningen ved, at vi bliver sunde inden i, det er, at vi kommer selvfølgelig også til at se sunde ud udenpå. De to ting hænger sammen. Vi har det så meget med at skal pynte og lappe her udenpå, men vi kan faktisk fikse det ved, at vi bliver sunde inden i. Ja, du tænker måske, at grunden til, at vi, den primære grund til, at vi ikke spiser sukker her i det her fald, det er på grund af vægttab. Og det er det også. Det her, der er også masser andre grunde til, at vi ikke gør det, men i og med, at vi skal snakke og fokusere på det her med at se yngre ud og sundere ud, altså et udseende her i dag, så kommer vi primært til at fokusere på sådan noget som hår og hud og øjne og negle og så videre. Den primære grund er selvfølgelig sundheden. Det er klart, men det der er rigtig spændende, det er et sådan noget som sukker, det er rust. Det er rust for vores krop. Det får simpelthen vores krop til at ruste. Og hvem gider at rende rundt med rust ind i kroppen? Det gør, at vores blodårer bliver presset. Altså alt muligt skrammel, der lager sig i vores blodårer. Og det gør, at vores hud bliver trist og rynket og træt at se på. Vores øjne bliver grumset, og vores hår bliver flosset og knækker og så videre, så videre. Så der er rigtig mange udseendemæssige konsekvenser af, at vi spiser sukker. Det, der sker, og det, som vi skal lige starte med at snakke om her, det er den her rust og den her oxidering. Det vi også lige skal, det jeg lige skal prøve at forklare her, det er, når at vi spiser sukker sammen med fedt, eller sukker sammen med protein, så kommer der et produkt ud af det, som hedder AGE. AGE. Og det, der er lidt sjovt, det er, at det står også på age. Det er så ikke derfor, det gør det. Men AGE står for Advanced Glycation End Product. Og det, der sker, det er, at når vi kombinerer fedt og sukker, protein og sukker, så får vi det her produkt, et slutprodukt, som er nogle dårlige og skadede proteiner. Og det er der rigtig mange konsekvenser for i kroppen. Når det er, at vi er diabetikere, så får vi også målt vores blodsukker, vores langtidsblodsukker. Der måler man faktisk også det her. Så det der, hvis vi nu tager sådan noget som is. Is, det består af fedt og kulhydrat. Altså der er noget mælk og noget mælkeprotein og noget mælkefedt. Og der er noget sukker i, det bliver varmet op. Så spiser vi det. Der kommer meget af det her end product ud på den anden side. Sådan noget som spare ribs, som er sådan en sukkerlage, der er masser af fedt og der er masser af protein i.
dårlig idé, sådan som donuts. Hvis du tager sådan en, en burgermenu, hvor vi har en bolle, som består af noget kulhydrat, og vi har en bøf, som består af noget fedt og noget protein, så har vi nogle pomfritter, der består af noget kulhydrat og noget fedt, og så skyller vi ned med en sukkersodavand. Den her kombination er super, super, super dårlig. Super, super usund. Så det skal vi altså vide. Det skal vi være opmærksom på. Jeg ved godt, nu er du ikke sådan en, der spiser sukker. Men det kan være, at en af dine venner gør, eller nogen af din familie, så kan du sende den her video her til dem. Det, man også ofte vil opleve, det er, at man bliver super træt efter sådan et måltid, for det er simpelthen så belastende for alle vores organer. Sukker oxiderer alle vores organer, altså nyre, lever og så videre, så videre. Sukker ødelægger også de små kapillærer ind i øjnene, og sukker er også grunden til, at vi får mavefedt og alle mulige hormonelle ubalancer. Det, man også skal tænke på, det er i det hele taget det her med, når det er, vi spiser sukker, så kommer det ind og bliver blandet med kroppens protein og bliver varmet op af kroppen. Og så det med at holde sig for sukker, det er bare en rigtig, rigtig god idé. Men hvad gør vi så, hvis vi har levet sådan på et tidspunkt, eller vi en gang imellem, ikke dig, vi kender nogen, der en gang imellem spiser sukker. Hvordan genopretter vi så balancen? Hvordan kompenserer vi for de her skader her? Der er en masse ny forskning på, eller for mig er det måske ikke nyt, men jeg kan se, at der ligesom opstår noget sådan i verden herude omkring det. Hvis det er, du er DF alder, så kender du selvfølgelig lærmanden, som ligesom går ud på, at vi får ryddet op i kroppen. Den proces, den hedder autofagi. Og der begynder kroppen simpelthen at spise alle de her dårlige, ødelagte proteiner og cellerne. Så vi vil gerne i den her tilstand. Autofagi, det opnår vi. Det ved jeg, det er så ikke alle andre, der måske ved. Kan jeg se, når jeg læser forskning omkring det, der er man måske sådan stadigvæk lidt i tvivl om, om hvordan man opnår den her tilstand. Men det gør man ved at holde pause mellem måltiderne. Så det der med at snakke hele tiden, det der med at spise konstant, er en rigtig, rigtig dårlig idé. Så vi skal øve os i, og vi skal lære at spise, når vi er sultne, og så skal vi simpelthen droppe og spise både kulhydrater og sukker. Jeg skulle tage så fedt, det var ikke det, jeg mente. Vi skal simpelthen stoppe med at spise alle de her kulhydrater. Kulhydrater deler vi jo op i både hurtigoptagelige og langsomoptagelige osv. Men i bund og grund, så har havregryn samme effekt på rigtig mange punkter på din krop som en marsbar. Og det er en sandhed, som alle ikke vil acceptere. Det er noget op ad bakke her. Men det er min sandhed, og det er sådan, det er. Det er den, som vi går med. Men hvis du ikke har været på forløb her i DFL, så vil jeg selvfølgelig anbefale dig, at det kommer du på, så du lærer at spise efter de biokemiske love. Altså, der er nogle love, vi skal overholde for, at vi bliver sunde og raske. Hvis det er, at vi bryder de her love her, så bliver vi, får vi alle mulige ubalancer og sygdomme osv. på den lange bane. Og uvidenhed, det sikrer os ikke mod alle de her ting. Så hvis man ikke kender de biokemiske love, konsekvensen den er der stadig. Men ofte så er det jo bygget på uvidenhed. Så hvis det er, at du ikke kender til DFL, kom på et forløb. Hvis det er, at du er DFL'er, så vil jeg lige slå et slag for den her pause mellem måltiderne. Vi skal få holdt de her pauser, fordi så begynder kroppen at rydde op i de her skader. Det er super godt for huden, det er super godt for vægten, det er super godt for hele den generelle sundhed. Vi aktiverer også noget som væksthormon, som er det, som børn de bruger til at vokse af, hvor os voksne, vi bliver yngre af, altså det holder vores kroppe ungt, så det er, der er så mange fordele ved, at vi holder pause mellem måltiderne, altså ikke snakker hele tiden. Det er ikke til måltiderne, vi bliver sunde og raske og slanke, det er imellem måltiderne, det her det sker.
Så for at opnå den her autofagi, så skal vi holde de her pauser. Sådan noget som D-vitamin er fantastisk for vores sundhed. Jeg er faldet over noget forskning i forhold til mængden af D-vitamin. Og alle de tidligere gamle studier omkring D-vitamin, det går i forhold til calciumoptagelsen. Så vi er blevet anbefalet en mængde D-vitamin i forhold til vores calciumoptagelse. Så man skal have så meget D-vitamin for at kan optage calcium. Men forskningen har ikke gået på, hvor meget D-vitamin har du egentlig behov for at dække dit behov for D-vitamin for alle mulige andre funktioner i kroppen. D-vitamin har faktisk evnen til at gå ind og ændre på din DNA og trække helt ind i DNA'en, så det er meget, meget vigtigt, at vi får nok D-vitamin. D-vitamin, det danner vi, når solen stråler, rammer kolesterolen i vores hud, så danner der D-vitamin. Derfor er det meget, meget vigtigt, at vi kommer ud. Når det er så sagt, så derfor skal vi lige være opmærksom på, en ting er for det her calcium optagelse, en anden ting er, altså når vi snakker sundhed, hvis vi snakker udseende, altså at se sund ud, så er D-vitamin fuldstændig afgørende. Det, der er rigtig spændende ved det her, det er, at i den her forbindelse i forhold til alt det med D-vitamin, der faldt jeg over nogle studier omhandlende melatonin. Og melatonin har vi jo altid snakket om, at det er det her mørke hormon, som bliver dannet. Det, man har fundet ud af, det er, at der findes to slags melatonin, hvor den ene slags faktisk bliver dannet ved lys, særligt infrarød. Og infrarød har en masse, du kan prøve at google det, en masse fordele. Infrarød er helt fantastisk for vores sundhed. Og infrarød stråler, det får vi fra solen, det får vi også fra sådan noget som stearinlys eller sådan en bål. De har levende lys, derfor kan det virke utrolig beroligende. Det, der er med det, det er, at D-vitamin, eller slutter melatonin, det er det stærkeste antioxidant, har man fundet ud af de her, der er de her to slags. Og faktisk fundet ud af den her, man fandt ud af, som var der, som man ikke vidste var der, at det er faktisk den, der er primær, og det er super spændende. Så infrarødet, det får vi, når det er, at vi er udenfor. Hvis man kigger på sådan en skov, så kan man se, der er masser af træer og blade og buske. Men nede i bunden, der er sådan noget skovsmulder. En masse grønt i skovbunden. Og det er simpelthen fordi, at solens infrarøde stråler har evnen til at penetrere, trænge igennem de her trækroner og komme ned i bunden. Og på samme måde har det faktisk evnen til, at hvis vi går ud i solen, har en hat på, får direkte sol, så reflekterer det simpelthen fra jorden, altså om det er sand eller muld, og græs og så videre. Det har faktisk også evnen til at trænge igennem vores kranie. Hvis det er, man har Alzheimers, så er de her infrarøde stråler helt fantastisk, fordi de kan trænge igennem kraniet. Derfor oplever man også, at mennesker med Alzheimers, de ofte bliver urolige og sådan lidt aggressive og irriteret, når det er, at solen den går ned. Så det er virkelig noget, vi skal være opmærksom på. Jeg siger ikke til dig, at du skal ligge og stege ude i solen, men den her idé om, at solen den er farlig for os, altså det er godt nok i min overbevisning en myte. D-vitamin beskytter faktisk mod hudkræft, og der er forskel på, at vi går ud i solen og bliver brændt. Det er ikke det, vi snakker om. Vi snakker om, at vi udsætter vores hud, vores krop for sol. Det er vigtigt. Det er det, vi er skabt til, venner. Vi er skabt til at være ude i naturen. Vi lever jo en unaturlig tilværelse med, at vi går rundt indenfor hele tiden og konstant. At vi er skabt til at leve i overensstemmelse med naturen. Vi er skabt til at fryse. Vi er skabt til at svede. Vi er skabt til at bevæge os. Vi er skabt til at leve under de vilkår, som hvis vi går mange tusind år tilbage og kigger på den her urmand. Så vi skal altså ikke være bange for den her sol. Ikke det samme som at blive brændt. To forskellige ting. Så melatonin. Google det. Det er super spændende. Når det er, at vi snakker
udseende igen, så spiller vores lever altså en virkelig stor rolle, at det med at se sund ud. Vi bliver hele tiden udsat for giftstoffer via vores miljø, altså vand og luft og mad, kosmetik, det vi smører os med. Og det bliver så optaget i kroppen, og så suser det ned til leveren, og så renser leveren vores krop for det. Hvis det er, at vi har en lever, der er fyldt med inflammation og fedt, så virker den ikke optimalt, og så vil den heller ikke kunne producere det her galde her, som er rigtig, rigtig vigtigt. Det, der er spændende ved noget som galde, det er, at vores hud og vores hår, vores negle og rigtig mange andre ting i kroppen har behov for de her fedtopløselige vitaminer. Fedtopløselige vitaminer er det, der hedder A, D, E og K. For at vi skal kunne optage de her A og D og E og K, så er vi nødt til at have galde, som er en optimal kvalitet. Det er galde, det er det, der bliver sendt ud, når vi spiser, som så trækker de her næringsstoffer ud af vores, altså ud af den føde, vi spiser. Hvis det er, at vores lever er presset og fyldt med inflammation, hvis den er fyldt med fedt. Fedtlever får vi jo ikke af fedt, det får vi af kulhydrat. Mm-hmm. Så vil vi simpelthen ikke kunne producere galde af god nok kvalitet. Der er også alt muligt med gallesten og alt muligt i den retning. Og så vil vi simpelthen ikke kunne trække de her vitaminer ud af den mad, vi spiser. Og derfor bliver vi faktisk utrolig usunde i vores udseende, fordi vores krop og hud og hår og negle og øjne og alt det her har behov for de her fedtopløselige vitaminer. Det er også derfor, at mennesker, som taber sig ved at spise fedtfattigt, de hurtigt kommer til at se gamle ud. Mm, det har du garanteret set, og set, at huden ser simpelthen for stor ud. I det her for alle, når vi taber os, så følger huden med, og det gør den, fordi vi gør det på den rigtige måde. Vi overholder det biokemiske love. Det, der er vigtigt for at udrense leveren, det er, at vi får kål. Det, der er med det, er, at vi hele tiden bliver udsat for giftstoffer. Konstant fra miljø, mad, så videre. Og derfor skal vi rense den her lever, det skal vi gøre hver dag. Det nytter ikke noget, vi bare gør det en gang imellem. Vi skal spise kål hver evig eneste dag. Og så skal vi i gang med Shrek. For Shrek optimerer leveren. Hvis det er, du kender Shrek, ind på patriciahøjbo.com, søg på Shrek, og så kommer opskriften på Shrek op, og den skal du drikke en halv time, før du spiser hver evig eneste gang, du spiser den. Så det er meget, meget vigtigt, at vi får optimeret leveren, for at vi kan komme til at se sunde og unge og raske ud. Der er jo ikke nogen, der gider at se ældre ud, end de er. Der er ikke nogen, der gider at se mere usunde ud, end de er. Vi vil gerne tage os bedst ud, og sådan er det bare. For de fleste, i hvert fald. For 99,9%. Så hvad for nogle madvarer er vigtige? Sådan noget som fed fisk. Rigtig, rigtig god idé. Fordi vi har noget, vi får noget omega 3. Det handler altid om at skabe en balance mellem omega 3, 6 og 9. Vi har meget nemt ved at få omega 6 fra den mad, vi generelt spiser. Og for at afbalancere det, så skal vi have noget omega 3. Vi kan også sådan noget som levertran. Mm. Det kan man faktisk få i kapsler, venner. Bidrager med rigtig mange gode ting, blandt andet D-vitamin og A-vitamin, sådan noget som makrel og laks og sådan noget, det er super, super godt. Sådan noget som æggeblommer indeholder A-vitamin, og det der faktisk er med æggeblommer også, i gamle dage, der havde man sådan, at man ikke spiste æggeblommer, fordi det var fyldt med kolesterol, men æggeblommer indeholder faktisk de ingredienser til at balancere kolesterol. Så det er meget, meget vigtigt, at vi får æggeblommer. Smør indeholder rigtig meget A-vitamin og K-vitamin, så det skal være den gode gamle der smør. Og så skal vi have nogle grøntsager, som bidrager med E-vitamin til huden også. Den aller største synder til hurtigt at komme til at se gammel ud, det er stress. Mm-hmm. Og jeg er faktisk ligeglad med, hvad du skal gøre for ikke at være stresset. Du skal bare finde en metode, hvis du ikke selv kan finde ud af ikke at være stresset. Ha' den her kortisolubalance i kroppen. Så må du hyre en ekspert. Jeg har noget, der hedder Livsdesign, som er rettet mod stress. Det kan du lige undersøge. Stress er en helt enorm synder, og rigtig mange
af os lider af det, eller kender nogen, der lider af det, det kan lynhurtigt få alting til at se slapt og træt ud. En lidt længere biokemisk forklaring i forhold til kortisol, og hvordan vi lager fedt, og hvordan vi nedbryder vores egen muskelmasse, det vil jeg ikke komme ind på. Det er noget, du kan søge på YouTube på min kanal, hvis du vil vide mere om det. Så er der en rigtig spændende ting, fordi der, hvor vi er nu årstidsmæssigt, det er her, det er februar nu, og der er mange, der dør med tør hud. Tør ud på hænderne. Tørre hænder. Og der er koldt, og der er tørt i luften. Og det, vi så har tendens til at gøre, det er, at vi begynder at smøre os med alt muligt. Fordi, åh, jeg har så tørre hænder. Og det, vi lige skal være opmærksom på der, det er, at det, vi smører huden med, så går vi over og køber en creme i Føtex. Smører vi huden med den. Vi har ikke rigtig noget begreb om, hvad der er i den her creme her. Det bliver optaget gennem huden, ind i vores blodbaner og ned til leveren, hvor, som så skal håndtere de her giftstoffer. Og det, alt afhængig af, hvad der er for noget creme, kan faktisk belaste vores lever rigtig, rigtig meget. Det, der sker, det er, at leveren bliver presset, den bliver fyldt med inflammation, den får det rigtig dårligt med sig selv, og så kan den ikke producere det gælde, som faktisk skal sendes ud, når det er, vi spiser, for at kunne trække de her fedtopløselige vitaminer ud, som vi har behov for at have en pæn og fugtig og ikke udtørret hud. Det vil sige, kan du se det? Vi får faktisk mere tør hud af at bruge de her cremer. Vi skal bare være opmærksom på det. Jeg har en e-bog, der hedder Skønhed. Den kan vi kigge på. Fordi der er altså en fuldt beskrevet, kæmpestor e-bog, som jeg lavede for nogle år tilbage, som beskriver, hvad vi skal være opmærksom på i forhold til alle de her giftstoffer, der findes både i shampooer, makeup og cremer og sæber og så videre. Vores hud, den er designet til at beskytte os. På huden, der har vi alle mulige bakterier og microbes, som beskytter huden. Når vi hele tiden går ind og forstyrrer det her miljø, det er et miljø, der er, så kan vi faktisk komme til at opleve problemer med huden. Så det er meget, meget vigtigt, at vi ikke går rundt og forstyrrer det her miljø hele tiden. Og det her med at vaske fingre fuldstændig overdrevet, jamen det kan faktisk godt gå ind og have en negativ virkning. Både på virus, venner, fordi vi ødelægger det her forsvar, vi har. Det er ikke fordi, jeg siger, at vi ikke skal vaske hænder. Selvfølgelig skal vi det. Men den her overdrevet afspritning og vaske med hænder hele tiden, det hele taget har vores hud ikke godt af at blive vasket hele tiden. Hvad er det, skal vaske, vaske? Og måske oplever du også, jo mere du vasker huden, også kroppen, jo mere udtørret bliver den. Det er heller ikke fordi, jeg siger, at vi ikke skal gå i bad. Men jeg vil bare rigtig gerne lige aflive nogle af alle de her myter her omkring, altså jo mere vi vasker, jo bedre. Det er sådan lidt det her med at vaske hår, det ved vi godt. Det er sådan begyndt, mennesker er begyndt at være klar over det der med, at det er altså en rigtig, rigtig dårlig idé at vaske hår hele tiden. Men det samme er det altså med huden. At vi, der er mange, der har fået rigtig dårlig hud efter det, vi har været igennem i forhold til afspritning osv. Så vi har det med at pynte på vores udseende udefra, men det nytter faktisk sjældent særlig meget. Vi skal fikse det indefra, så hvad gør vi? Vi stopper simpelthen med at spise sukker. Færdig slut. Vi dropper brød, pasta, kiks, kager, sukker, sodavand, alt det her. Skrammen. Vi skal simpelthen bare stoppe med det. I hvert fald, hvis vi ikke er villige til at betale prisen. Prisen har alle mulige biokemiske konsekvenser, men også bare i forhold til at se trætte, triste og gamle ud. Vi gider det ikke. Stop med det. Nu gør du det nok ikke, jo, men hvis du har en, du holder rigtig meget af, som du ikke har lyst til, at skal se gammel og træt ud, så ser du lige videre. Vi skal stoppe med at spise konstant.
Altså, nu har jeg det med at kalde tingene århundredets største myter generelt, men der er rigtig mange myter, det her med, at vi skal spise hele tiden. Det passer simpelthen ikke. Vi skal holde pause mellem måltiderne. Det var ikke sådan, at urmanden han lige tog sig en proteinbar, inden han skulle ud og fange dyr. Vi er ikke skabt til at spise. Det er en af grundene til, at vi bliver så syge og har det så dårligt, og vi bliver overvægtige, og vi kommer i alle mulige ubalancer og depressioner og stress osv. Det er, fordi vi render og belaster vores krop hele tiden, og den ikke har mulighed for at få ryddet op i alt det gamle. Vi er ikke designet til det. Ikke designet til at spise hele tiden. Så skal vi have noget kål. Det nytter ikke noget, at vi bare spiser kål en gang imellem. Vi skal spise kål hver dag, fordi kroppen hele tiden bliver belastet. Så vi skal rense ud, rense ud, rense ud, rense ud. Det er simpelthen en ongoing thing, det her med at spise kål, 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 blomkål, broccoli, spidskål osv. Så det er rigtig, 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 rigtig god idé at få nogle æggeblommer. Det er også en rigtig god idé at få noget fed fisk. Så skal vi stoppe med at smøre os i alt muligt. I hvert fald, hvis det er, at vi kan undgå, at vi har de her problemer her med huden. Vi har behov for en hudbalance, også i forhold til rynker og eksemer osv. osv. Husk på, at mange af de ting, som vi snakker om her, der ligger en industri bagved. Der er nogen, der tjener penge på det. Hvad hvis du bare kan fikse problemet med at tage en æggeblomme, lidt honning? Det er ikke, fordi vi skal spise honning. Vi spiser ikke honning. Men de her bakterier, microbes, der lever på huden, de har godt af at få en lille smule kulhydrat. Så hvad vil nu, vi bare skal lave sådan en lille creme af æggeblomme og olivenolie, ekstra jomfru og lidt honning. Og så lige røre det sammen, og så lige smøre det ind, og så sidde 20 minutter med det på hænderne. Så får vi bare den blødeste, lækreste hud bagefter. Rigtig, rigtig godt tip. Ja, og så skal vi bekæmpe stress. Færdig med det her stress her. Det du simpelthen ikke. Og jeg ved godt, det er nemmere sagt end gjort. Men jeg kan jo bare holde op med at blive stresset. Nej, men stress er en konsekvens af forkert tænkning. Det er ikke, fordi du er forkert. Det er bare fordi, at vi ikke alle sammen har de her værktøjer. Jeg har selv været nede med stress, og jeg ved, hvor vanskeligt det kan være. Nu er det godt nok ved at være rigtig, rigtig, rigtig lang tid siden. Jeg er heldigvis blevet klogere i forhold til både at lytte til signalerne. Jeg ved også, hvad det er, der skaber den her kortisolubalance. Man kan godt være stresset i hovedet, uden at være stresset i kroppen. Man kan også godt være stresset i kroppen, uden at være stresset i hovedet. Så det her med, at vi får lært at håndtere vores mindset. Stress er tanken om alle de ting, du skal nå. Det er faktisk ikke det, du skal nå. Bag ved stress, der ligger faktisk altid en angst. Hvad sker der, hvis jeg ikke når det her? Hvad sker der, hvis det er, at hvad skal man sige, at jeg bliver fyret? Hvad sker der, hvis? Hvad sker der? Åh nej. Frygt, frygt, angst, angst, frygt, frygt, angst, angst. Så det er med at lære at være i nuet. Lære med at sortere i, hvad der er vilkår, og hvad der faktisk er noget, vi kan gøre noget ved. Det er selvfølgelig også en længere snak, men der kan du jo gå ind og kigge på livsdesign. Det er fuldstændig skilsætten vildt fantastisk. Det kan du gøre. Mm-hmm. Ja, nå, men jeg håber, at det her det giver mening. Og jeg håber, at du kan bruge det til noget. Eller så er du velkommen til at skrive til mig. Fedt. Tak fordi du lyttede med.